og fra Koberg. Batman Live. Mød Batman, Robin og alle skurkene fra Gotham City i en ubeskrivelig forestilling for hele familien. Fyldt med stunts, special effects, luftakrobatik i verdensklasse og en helt ny Batmobil. Du vil ikke tro dine egne øjne, når Batman Live kommer til København og Herning. Køb din billet nu. Vi ved ikke, hvad der sker næste år, men vi ved, at du betaler samme faste ydelse på dit ekspreslån. Få lånet godkendt på et kvarter. Søg nu på ekspreslån.dk. Så er der fødselsdagsfest i Føtex. Med mange skarpe priser, lad dig deal, alt er dum. For eksempel 4 stykker af elvaskenil for kun 69,95. Ja, du hørte rigtigt. 69,95. Føtex er sej. Vi gør mere for dig. Du er blevet fyret, du ikke er i kasse, og nu vil du have en konto med uendelig kassekredit. Det tror jeg nok ikke, du. Hvad vil du så have? Jeg skal sende min pose? Ja, men så må du begynde at tage tøjet, ligesom vi andre. Er du på crack? Jeg kan ikke tage sådan her ud og tage tøjet. Så må du få dig et job og begynde at gå med noget almindeligt tøj. Ja, så må du begynde at give mig nogle penge, og det skal være lige nu. Giv mig nogle penge. Ellers er du sød at sende nogle vagter herind. Hvad? Racist! Tak for det, blev der sagt. Rimelig nederen, du aldrig blev medlem af ASE. For så kunne du have fået dagpenge, karrierehjælp, juridisk bistand og meget andet. Tjek ase.dk eller ring 70 13 70 13. Nej, du har fået en ny taske. Ja, jeg har ikke vist dig den. Nej, hvor er den? Den er så lækker. Nej, har du fået en ny taske? Ja. Har du set det? Nej. En ny taske? Ja. Er den ikke flot? Jo. Oh. Super smart. Har du set den her? Du har fået en ny taske. Ja. Vind 12 tasker. En ny hver måned i et år. Kom ind på Rostov og deltag i konkurrencen. IKEA præsenterer Var det en sjov firmafest? Testen. Var det en sjov firmafest? Skat. IKEA. Kvalitetstestet af hverdagen. Hvad kan vi gøre, når du starter et nyt kapitel? Hvad kan vi gøre, når der skal være plads til lidt ekstra? Hvad kan vi gøre, når du vil have noget til at vokse? Når du selv vil bestemme? Du har sikkert mange spørgsmål til din bank. I Sydbank har vi også et til dig. Hvad kan vi gøre for dig? Hos Jannik er der et hav af ubetalte regninger. Du har ubetalte regninger på 26.527 kroner. Der er ikke plads til din datter overhovedet. Nej. Luksusfælden. I morgen kl. 20 på TV3 og på Viaplay.dk. God rådgivning skal opleves. Luksusfælden præsenteres af Danske Bank. I næste afsnit af Redningskvinder. En lille dreng har fået et fodboldmål ned over sig. Er det lige det, der går allermest over? Kan du prøve at pege, hvor det går ondt til? Over det hele. Redningskvinder. I morgen kl. 21 på TV3 og via Play.dk. Det er hans passion. Cortina Racing er historien om sammenholdet mellem tre mænd, der dyrker deres inderste passion, hurtige historiske biler. De har vidt forskellige baggrund, men på racerbanen er alle lige. Cortina Racing. Premiere 15. oktober på TV3 Plus og Viaplay.dk. Jannik har aldrig lært, hvordan man styrer sin økonomi. Med ubetalte regninger og ting købt på afbetaling har han slet ikke styr på det. Det skal være slut nu i Luksusfælden i morgen kl. 20. Men lige nu fortsætter kampen. Der er kold luft hos søfolket i Robinson-ekspeditionen.